Jeg vil lave et cirkeldiagram over min hyppighedstabel, som jeg har herovre. Det er en hyppighedstabel over en karakterfordeling. Jeg markerer mine hyppigheder, indsætter cirkeldiagram, vælger det almindelige todimensionale, og for at ændre på min serie herover, så kan jeg enten trykke vælg data herop, eller jeg kan højreklikke og trykke vælg data. Jeg redigerer mine etiketter ved at trykke redigere her, og siger, at jeg gerne vil have disse her på som etiketter, så ændrer det så herover. Jeg trykker OK. Jeg kan ændre det og give det andet navn en serie, ved for eksempel at skrive karakterfordeling, og så trykke OK. Og OK. Så kan jeg manipulere med det ved at klikke på heroppe, hvis jeg ønsker det.